I dag er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Det var næsten ligesom at være i svømmehal, det her, fra dengang vi var små. Jeg tror, det er det bedste. Ja, det er godt. Nej, ved I, hvad jeg godt kunne tænke mig, vi gør et tidspunkt? Lad det vinde. Ja. Sæt ude i drivhuset hele dag. Og hvad så? Du må undskylde, jeg savner min søn. Og det tror du, der gør? Jeg forstår ikke, at hun bare kan gå arbejde hver dag. Kan du det? Tak. Hvorfor kunne du ikke bare bakke op om det her? Bakke op om hvad? Ja, hvad tror du? Jeg har svært ved at... Ja, du har svært ved. Måske du kunne overveje, hvordan vi andre har. Han er glad for, at vi valgte den sten. Jeg mistede min søn. Jeg har rigtig svært ved at snakke om det med nogen som helst. Hun tænker nok, hvad er det for to hjemløse, der sidder der? Imad Mures. Hallo, skal du have et rundstykke, Anders?